Hej, her er Bjarne fra Roman Wines. I denne video vil vi se på vores to topvine i Quattro Mordi og Donna Adriana, begge fra vores producent Castel de Paulis. Castel de Paulis er beliggende i Grottaferrata i Castelli Romani, 20 km syd for Rom. Gården er grundlagt af Giulio Santarelli i 85, og vingården ligger på ruinerne af et middelalderligt slot, hvilket giver en unik historisk atmosfære. Vinmarkerne strækker sig over 35 hektar og er plantet på vulkansk jord, hvilket giver druerne en særlig mineralitet. Vingården er kendt for sin strenge kvalitetskontrol, hvor udbyttet reduceres til kun 1,5 kilo druer per vinstok. 25% af druerne på røde drueklasser klippes væk 2 måneder før høst, for at sikre, at de resterende druer bliver endnu kraftigere. Alle druer håndplukkes om efteråret for at sikre høj kvalitet. De presses forsigtigt under nedkølede temperatur og fermenteres herefter på store ståltanke. Vedet er bygget ovenpå en gammel romersk ruin, hvor en antik vandcisterne nu bruges til opvarmning af egetræsfade på grund af dens konstante temperatur. I Quattro Mordi forener det bedste fra 4 druesorter. 40% er Shiraz, 30% er Cabernet Sauvignon, 20% er Merlot og 10% er Petit Verdot. Vinen læres minimum i 12 måneder i Troquet Allier egetræsfade, og de står så ved konstant temperatur i den antikke romerske vandcisterne. Quattro Mordi har fået masser af anerkendelse. Den kendte vinanmelder Gambaro Rosso har givet vinen 2 røde glas. Italiens sommelierforening, kendt som Bibenda, har givet 4 drueklasser. Og i Vino di Veonelli har kvitteret med deres topkarakter 3 stjerner. Den ultimative anerkendelse kom med en Grand guldmedalje ved verdensmesterskabet for vine Concours Mondial du Bruxelles sidste år i 2023, en af de mest prestigefyldte internationale vinkonkurrencer i verden. Hjemme i Danmark har den kendte vinanmelder fra Ekstrabladet og Vinguiden, Thomas Rydberg, haft mulighed for at smage Il Quattro Mordi. Thomas har netop anmeldt Il Quattro Mordi og givet den 5 ud af 6 glas. Her kan I se, hvad han skriver. Adriana er en hvidvin, der forener det bedste fra 2 druesorter, nemlig 80% Viognier og 20% af den lokale drue Malvasia de Lacchio. En lysgule farve og klarhed præsenterer vinen en aroma af eksotiske blomster, saftige ferskner samt aprikoser og citrusnoter. Adriana får ligeledes masser af anerkendelse. Gambaro Rosso har givet 3 røde glas, højeste karakter. Italiens sommelierforening Bibenda, igen topkarakter, 5 drueklasser. Og Il Vino di Veonelli har kvitteret med deres topkarakter, 3 stjerner. Og ved verdensmesterskabet for vine Concours Mondial du Bruxelles, der blev Donna Adriana også anerkendt med en sølvmedalje. Se mere og købe begge vine på vores hjemmeside romanwines.com, endda til ret skarpe priser lige nu. Tak fordi I så med, og I er altid velkommen til at kontakte os for mere information. Saluti fra Antonella og Bjarne.